we play fight? I don't want to. Oh, it's super fun. I know when to go. Oh my God, stop it! Damn it! Oh, sorry, you have to like fight back. Stop it! I said stop! Oh, so sorry. I asked you to move in with me. You said no. But I can. You can. You don't want to. Vi har jo en pige, der er i sidste 20'erne, eller slut 20'erne, og hun bor sammen med sin allerbedste veninde. Og de har boet sammen i lang tid, men da veninden Sophie får muligheden for at flytte ind i sin drømmelejlighed, så tager hun da det chance. Hvilket jeg også samtidig tror er lidt ment som et wake-up call til Frances. Altså, hendes verden brænder sammen en ting ad gangen. Og så ser man igennem filmen, hvordan hun håndterer det, og hvordan hvordan hendes livsglæde sådan stadig er der. Jeg synes, hun er lidt lost, men hun sådan prøver ligesom at komme igennem det, og ja, det er det, den handler om egentlig. This is me in the locker room of the Knicks. Wow. Sophie said you like basketball? That was just one time. Oh, crazy. Oh, yeah. I was goofing around in this vintage Triumph I think I'm gonna buy. Motorcycles are so loud. What? I mean, you can't listen to music when you're on a motorcycle. When you're on a motorcycle? Check it, this is me with Jay Leno. He's such a dick. I know, but don't you just love him? Jeg synes faktisk, at jeg fik noget ud af den, fordi at man kan relatere til sit eget liv. Og jeg sådan sætter mig lidt i hendes situation og tænker sådan, åh, det kunne være mig, det der. Det var nogle gode personer at identificere sig med, i hvert fald, fordi jeg kunne forestille mig, at som 27 år, jeg kunne nok godt have de samme problemer. En, som er hyggelig at se. Jeg var underholdt. Det var en rigtig, rigtig god hovedrolle. Jeg har ikke set den nogen steder før. Men hun spillede rollen rigtig godt, og man sådan, kunne godt sætte sig ind i en situation. Jeg synes, hun er rigtig, rigtig skøn. Hun er nemlig lidt klodset. Hun er ekstremt menneskelig. Der er ikke meget langt fra tanke til tale. Og hun har denne her Bridget Jones-charme over sig. Men jeg ved ikke, jeg tror sådan historien var selv på en måde, sådan, så jeg sådan, var ikke interesseret i hvad der sådan skete hende, men det var meget hyggeligt at se det. That's what I want out of a relationship. Or just life, I guess. Love. Blah. I sound stoned. I'm not stoned. Thanks for dinner. Bye. Oh, bye. Jeg giver den 3 stjerner. Først fordi jeg blev meget overrasket over, hvordan den var sat op. Der var mange små klip og mange små historier. Og jeg tror, jeg holder meget lange scener, og der måtte godt være lidt mere drama i. Den gik meget slavisk med hendes liv. Det starter fint ud, men så går det nedad, og så kommer der igen opturen til sidst. Jeg mangler lidt det der overraskelsesmoment, eller et plot twist eller noget. Jeg giver den 4, fordi jeg synes, den er overmiddel. Men jeg synes ikke, at jeg kunne ikke rigtig se pointen i den skulle være sort-hvid og sådan. Den prøvede lidt at være mere speciel, end den egentlig var. Det var en meget sød fortælling, men den var ikke den var hyggelig, som sagt, men den fangede mig ikke rigtig. Jeg vil gerne give den 3, fordi at jeg vil rigtig gerne have den op på 4, men på en eller anden måde, så synes jeg bare, jeg er ikke i godt humør af at se den. Men ja, det får mig til at tænke over nogle ting, så det var også meget godt. Jamen jeg synes, den skal have 5 stjerner. Jeg synes, den var meget nærværende. Jeg synes, hun er fantastisk hovedkarakteren. Hun er virkelig skøn og meget charmerende. Og så synes jeg bare, at den talte meget til mig. Og det der med at være ærlig med sig selv. So if you come with me. Where? Bathroom. Really? We're still doing this? Sometimes it's good to do what you're supposed to do when you're supposed to do it.